Hej Tog, vi spiser chips til nogen, man ikke får i Danmark. Pringles. Brown cocktail flour. Det er mega underligt. Og hun har næseblod. Sig hej, Diana. Sig hej, folk. Hej folk. Nej, sig hej til kameraet. Hej. Dengang, hvor jeg var lille. Dygtig. Sig hej til kameraet. Sød. Noget af. Har du taget? Jeg tror, hun filmer. Jeg gider ikke films, okay? Mulle, hvad er det, vi laver lige nu? ud af mit liv. Mulle, hvad laver vi lige nu? Vi står fucking og kigger på en fucking Pinocchio-kugle. Pinocchio. Er det Pinocchio-kugler, der er formet efter? For jeg synes, de er runde. Nå, vi venter på, at vi kommer ind på vores hotel, så vi kan skifte tøj, men det har vi ikke tid til. Vi har et kvarter. Du har sagt, dit tøj på. Nej, jeg har 7,5 Tøj på kvarter. Hvad er klokken? Hej. Jeg optager. Nej! Jamen, er det ikke den der tårn? Er det ikke den tårn? Hvad laver vi lige nu? Hvad? Hvad laver vi lige nu? Går. Hvor går vi hen? Et eller andet sted til Big Ben, tror jeg nok. Sejt. På et eller andet, og så skal vi ned ad sådan en eller anden tog. Ting. Fut. Hvorfor er du ved at dø? Fordi at jeg har fået at vide, at jeg er syg i hovedet, og ham der er den underlige derovre. Jamen. Og hende der nu. Hvad laver vi her? Jeg er cool og hooligan. Vi spiser. Eller vi skal spise, tror jeg nok. Hvad er så? For der er det ikke normalt cola. Hvad er det der så? Det er Dr. Pepper. Jamen, hvad smager det af? Må jeg godt lige smage? Jeg er din Hvad ven, smager? så jeg må godt smage. Det er så godt. Altså, det der cola med ad. Det smager is. Det smager godt. Smager det? Ja. Mm. Hvad? Sådan Ja. is, jeg har smagt. Åh, der er fuld. Hvor kan man komme ud af sig? Hvad skal vi efter? Hvad har vi lige lavet? Vi har været inde og Vi har været inde og skrige. Madame Tussauds? Vi har været inde og skrige. Ja, hvor du klæber den op i min arm. Det var bare fordi jeg fik lyst. Hvem? Det fik lyst. Var det derfor, du også skreg? Hvorfor var det, du skreg? Hvorfor skreg Mulle? Det var en tøs. Hvad skreg hun af? Det der spøgelses noget der. Spoil. Det var sgu da ikke farligt. Prøv lige at tænke på, hvis de havde kommet ud med en anden motorsav og begyndt at æde mig i stedet for at skære. Ja, så har vi den nye motorsav. Altså, som regel så plejer motorsav ikke at æde nogen. Nej, men jeg siger, hvis der kommer en mand med en motorsav og begynder at æde mig. Ikke motorsaven, han begynder ikke at skære med motorsaven, han begynder at æde mig med motorsaven. Ej, fuck, de har de nice, de er ikke vant til de danske. Ej! Det er sådan. Det er sådan. Der står Coca-Cola her. Og mine manted. På det her. Og så står der her, så står der Made in GP. Ja, det er... Look what I have bought. Hvorfor har du alle de ting? Er du syg i hovedet, eller hvad? Look what I have bought. Tag. Ej, hvor fanden har du købt det hen? Madame Tussauds. Hvorfor? Hvad er det? Postkort. Prøv at lave en koldbød. Kan vi kunne det så? Nej, det kan jeg ikke gøre bedre end Nikolaj. Du må gøre det. Der er en hegn, der ligger ved siden af et fortov, hvor vi går på. Idiot. Hvis det er dronningen, der bor derinde, så nakker jeg. Du skal bare have et skud. Hvad med dig, Balle? Har du noget at sige? Du er sådan et skud billeder her. Godmorgen. Vi er trætte. Eller det er faktisk ikke. Men hun er træt, så derfor sover vi. Gleich nochmal auf Ding.
godmorgen, Mulle. Godmorgen. Fuldbeskægget Mulle. Undskyld, jeg glemte at barbere mig. Er du lidt fræk i dag, Mulle? Nej, jeg soler mig. Hallo, hvornår skal vi hjem? Hvad skal vi nu? Det er ondt. Nu skal vi til Liverpool Street, tror jeg. Og så skal vi hjem med færgen. Prøv at se en lille hår. Okay. Jeg holder. Skal den holde sådan her, eller sådan her? Sådan der, jeg har gjort. I går, der farvede mig Lisbeth hår. Så jeg fik lille hår, men Lisbeths farve, den virkede ligesom ikke i øjne. Så ja, jeg render rundt med et lille lyserød ting hår. Okay, nu slukker jeg den lige. Nej. Så er vi næsten i Danmark, tror jeg. Er vi ikke? Vi er i Danmark. Vi er i Danmark, ja. Jeg følte, jeg har hjemme. Er du helt glad? Ja, jeg skal Mulle? til min kæreste. Hvordan? Mulle? Kan du sige noget om den der bølge ude? Det er en speedbåd under vand, eller også er det en hval. Jeg ved det ikke. Det kan også være de der slanger, der er under vand. Jeg tror, det er en delfin. Eller... Det er hvad, nu skal du ikke ødelægge mit humør. Undskyld. Det er en hval eller en speedbåd Ja, under vand. det er sådan en undervandsbåd. Nej, speedbåd under vand. Okay. Vi vil så gerne sige, at vi snart er i Esbjerg Havn, ikke også? Og vi har haft en fantastisk tur, har vi ikke? Jo. Er det en påfugl, der flyver der? Altså, det er en måge. Nej. En måge? Lige nu med et fly. Nå, jeg troede, det var en påfugl. Vi har haft en fantastisk tur. Med lille hår. Ja, der er nogen, der kan. Vi filmer nu, på grund af, at vi er ved at sejle ind i Esbjerg Havn. Og det er vi egentlig meget glade for, mig og Mulle. Ja. Vi skal hjem til alle vores venner, og de nærmeste. Mulle skal hjem til sin kæreste. Ja. Og ja, vi er glade for at se jer alle i Danmark igen. Danmark er jeg født. Se, jeg tror nok det er Esbjerg Havn, ellers så er vi i London igen. Ikke? Der er en halv time til vi er derinde, cirka. Nej, vi er derinde om... Ikke... Jeg vil ringe til min mor. Jeg har ringet til min bedste veninde. Jeg hader min mor. Jeg elsker min bedste veninde. Jeg elsker min mor overalt på jorden. Jeg elsker min bedste veninde, det er Mulles mor. Hej Henry. Jeg elsker dig, Henry. Et mærkeligt skilt. Hvad betyder skiltet? Det ved jeg ikke. Er der slanger eller sådan noget? Hej. Hej, der er den seje. Hej, seje. Og julemandens hjælper, der går bag dem. Hvad betyder det skilt? Det betyder, Ninja. at man kan komme herfra og derfra, og så kommer man ind i hinanden. Bang! Ja, det er det, jeg skal. Og det der, det er fordi, der er slanger ombord. Sådan nogle... Ikke? Ja, der er nogen, der kan. Kom! Så går vi. Og det der betyder, at man kan, at der er en støvsuger, så kan man støvsuge. Fire. Ja, fejre. Haha, støvsuge. Det betyder, at så høje mennesker, de bliver så små herinde i båden. Og så høje mennesker, de bliver så små. Og så høje mennesker, de bliver bare sådan der. Det kan jeg godt love for. Og så kommer der mennesker ind i dem. Så bliver det til 30.000 mennesker. Og det betyder, at man skal starte med C-form og gå den vej. Og vi er crime writers, for vi starter ikke med C, gå den vej alligevel. Det er det, der skal. Hej. Hej, Jimmy. Hej Jimmy. Har noget at sige til kameraet? Har du noget at sige? Ja, vi er fandme snart et land. Tag den så for helvede, gamle. Nå. Tag den så. Du skal være helt rolig. Prøv at tage den bare. Hvem står bag mig? Jeg får købt cigaretter. Jeg har Natasha også. Hun er lykkelig. Jeg må ikke selv købe den. I Danmark er jeg født, der har jeg hjemme. Se, hun også går.
Luk op for noget godt. Luk op for Ibo. OK, kom så, løb! Vi løber! Danmark igen. Varmt. Hedesnø. Død. Dejligt. Hvad synes I om at være i Danmark igen? Dejligt. Det kører for en forkert sted af vejen længere. Lad det være! Så tager vi en hånd op. Du skal lave det der, hvor du hopper på et ben og spiller. Nå ja. Hvad står du? Du skal hoppe på et ben, og så hoppe. Skal jeg hoppe på et ben og så? Okay. Nu skal I lige se Jimmy spille guitar. Skål. Lige med en gammel mand. Ja, ja.